Goddag og velkommen til den her uges videobrevkasse. Jeg står og venter på, at min kaffemaskine bliver færdig med at brygge noget kaffe til mig, og så tænker jeg, ja, så kan jeg lige lave en video i mellemtiden. Ugens spørgsmål, det kommer fra Drunksang, der godt kunne tænke sig at få en update på, hvordan det går med mit projekt om at fungere som professionel pokerspiller. Og det er sådan set meget passende at komme med en status nu, der er gået nogle måneder, og jeg kan prøve at opsummere, hvad der skete. Til at starte med, der kom jeg i gang med, jeg spillede 100, da jeg startede, og det gik ikke så godt, så jeg fik fat i en cash game coach, og det hjalp utrolig meget. Jeg fik arbejdet med nogle af mine svagheder i spillet, og det gik fremad, og stille og roligt begyndte niveauet at stige. Jeg kunne stadigvæk ikke få lagt specielt meget mere volumen, men selve spillet blev bedre. Jeg begyndte at spille noget LN200, og det gik som sådan også fint i starten. Udover det, så har jeg så fundet ud af, at hvis man gerne vil være seriøs omkring det, så er man nødt til at have en vis stamina, og noget af det, man kan gøre, det er, at man kan tabe sig, hvis man er overvægtig. Og jeg tabte cirka 16 kilo, og det resulterede i, at selvfølgelig fik jeg det bedre, men jeg har gået rundt med brok i mange år, og de 16 kilo resulterede simpelthen i, at det blev decideret smertefuldt at gå rundt med, og jeg måtte på hospitalet og opereres. Desværre betød det, at jeg ventede i 3 uger, hvor jeg nærmest kun kunne ligge i sengen på at komme ind, og der kan man sige, at der fik jeg ikke lige spillet eller tænkt specielt meget over poker. Det jeg derimod fik tænkt over, det var, om det her cash game overhovedet er mig, fordi jeg har spillet det i mange år, og det virker som om, at noget af det, der skal til, det er, at man skal logge rigtig mange timer, man skal spille rigtig mange hænder, i hvert fald på de lavere stakes, NL100 og NL200. Og det viser sig, at det er bare ikke noget, jeg er god til, eller for den sags skyld har lyst til at gøre. Og i og med, at jeg spiller så få bruger, så er det sådan noget med, at jeg skal op og spille 3-6 eller 5-10, og der må jeg jo ærligt erkende, at skill-wise er jeg ikke i nærheden af det niveau. Så det, der så skete, det var, at jeg fik et tilbud fra en af mine venner om at blive staket og komme i gang med at spille heads-up SNG. Og det lyder egentlig mærkeligt, fordi det er jo noget helt andet. Altså, det er heads-up i stedet for six-max, og det er jo i princippet et turneringsformat, hvor jeg før havde spillet cash game. Der er dog nogle ting, der er meget tiltalende ved heads-up frem for cash. For det første er noget af det minder meget mere om at spille en backgammon-match. Vi har nogle point, vi skal nå frem til, og det er et spørgsmål om, at hvis man først kommer foran, så skal man forsøge at holde modstanderen nede, og kommer man bagud, så skal man være villig til at gamble for at kunne komme tilbage i spillet, så at sige. Heads-up SNG er meget det samme, hvor cash game er mere et spørgsmål om, at går det galt i det her evige spot, så kan jeg bare reload, og så er det samme situation igen næste hånd, og det er det altså ikke i SNG. Og det tiltaler mig egentlig, at man sidder og spiller mand mod mand på den måde. Efter operationen, der var i starten af april, så gik der 2,5 uger, 3 uger, før jeg fik det sådan nogenlunde normalt og kunne koncentrere mig og sidde og fokusere på spillet og ikke fokusere på, at jeg skal sidde ordentligt, og det gjorde ondt og så videre. Og jeg synes faktisk, det er gået rigtig godt med de SNG'er. Jeg må erkende, at jeg er helt ny i det, og laver selvfølgelig stadigvæk mange begynderfejl, og det er hårdt at være ny i sådan et spil, fordi man bliver simpelthen, man er jaget vildt inden for serveren, fordi alle ser, at der er en ny spiller, og ligesom jeg gjorde ligesom mange andre, tabte i starten, så inde på diverse tracking sites, der ligner jeg en ret stor fisk. Så det betyder, at det meste af det action, jeg egentlig har fået, har været mod regulars, men her på det seneste er det som om, at jeg har været det meste af regular playerpoolen igennem, og nu er det meget mere fiske modstandere, jeg får, hvilket er en god ting, og min graf er begyndt at se pænere ud, men stadigvæk ikke godt nok. Noget af det, jeg også rigtig godt kan lide ved, at det heads up, det er, at jeg kan næsten ikke se, hvad jeg skal bruge min hot til i heads up kontra i cash game. Cash games havde jeg kigget på min hot hele tiden, men her i heads up, der er jeg meget mere interesseret i at få nogle tells, når jeg opdager,
prøver at konstruere nogle ranges mod modstanderen, når jeg ser, hvad han gør og så videre. Forsøger at pick op på nogle timing tells og den slags ting, som jeg ikke rigtig forsøgte at kigge på i cash. Så det gør, at jeg er mere vågen, og det er meget mere intenst for mig at spille, og det gør, at jeg er mere interesseret i det i det hele taget. Altså det er uden tvivl en positiv ting. Den anden ting, jeg også godt kan lide ved det er, at det her med fokus, at hvis jeg har høj fokus, jeg har generelt høj fokus, når jeg sidder og spiller, og det betyder, at jeg lige pludselig kan gå hen og blive træt. Og i cash game, der er det hele tiden sådan en balance om, hvornår kan jeg ikke klare mere, hvornår er jeg gået over grænsen, og nu er jeg for træt, og nu bør jeg stoppe, eller jeg er ikke helt træt nok, jeg kan godt spille lidt endnu. Det er et problem, er der sådan set ikke i Heads Up SNG, fordi altså, jeg spiller jo bare, og så når kampen er færdig, så er den færdig, og føler mig frisk, så starter jeg en ny, og føler mig ikke frisk, jamen så er jeg færdig efter den. Så det føles mere naturligt, at der er de her naturlige stoppunkter, så at sige, som jeg ikke selv skal håndtere. Så fremadrettet, så tror jeg, at det kun kan gå rigtig, rigtig, rigtig godt. Jeg føler hver dag, at jeg lærer noget nyt, og jeg kan se, hvor mega mange fejl, jeg har lavet tidligere, og det regner jeg med, at det fortsætter et stykke tid nu. Og gudskelov lov lader det til på nuværende tidspunkt, at mine modstandere, de altså laver flere fejl end mig. Det var sådan set alt, hvad jeg havde for den her gang. Jeg vil anbefale jer at subscribe til kanalen her, og hvis I skulle have nogle spørgsmål, så skriv ind på forummet, og så kan det være, at det er jeres spørgsmål, eller hvis I bare har nogle emner, I synes, der kunne være interessant at få behandlet, så kan det være, at det er dem, jeg tager op næste gang. Vi ses.